Og Strauss-Kahn-skandalen har ændret det politiske landskab i Frankrig. Skandalen kan give øget opbakning til det højrepopulistiske parti Front National. Partiet støttes i stigende grad af kvinder og af unge. Ulla Terkelsen rapporterer her fra en af partiets højborge. Vi er taget uden for magtens korridorer til lillebyen Savigny-sur-Orge. Her har de ikke høje tanker om nogen politikere. Tout le monde essaye de dire on va faire ci, on va faire ça, pour donner bien sûr leur vote et dire bah votez pour moi. Mais je pense qu'ils sont tous à la même hauteur. Her fik højrepopulisterne i Front National over 40% af stemmerne ved sidste lokalvalg i marts. Lederen nu er Marine Le Pen, grundlæggeren Jean-Marie Le Pens datter. Tilgangen til partiet kommer især fra unge og kvinder. Få her beklager, at socialisten Dominique Strauss-Kahn nok er ude af fransk politik nu. C'est pas ma tasse de thé déjà. Donc voilà, je veux dire, j'aurais pas voté pour ce mec-là, mais bon, le problème, c'est que s'il a fait ça, il est bête. Viceformanden for Front National er Marie-Christine Arnautu. C'est pas agréable. C'est pas grave, mais même les socialistes, regardez, ils défendent tous Strauss-Kahn. Det var de såkaldte kaviar-socialisters automatiske opbakning bag Dominique Strauss-Kahn, da skandalen brød, som irriterer folk. On a l'impression que les élites sont protégées et que donc il y a une coupure énorme entre les élites et le peuple. Frem for at udtrykke medfølelse med sagens egentlige potentielle offer, stuepigen, så tænker den politiske klasse kun på at beskytte sig selv, synes hun. À aucun moment, personne n'a pris la peine de parler de cette jeune femme qui est apparemment la victime. Men i lillebyen holder de naturligvis fast i, at Dominique Strauss-Kahn er uskyldig, indtil han er dømt. Alle holder vejret. Det er det eneste, de taler om her i lillebyen, ligesom i det øvrige Frankrig, ligesom i den øvrige verden. Og i morgen får vi at vide, om der er en sag imod ham. Ulla Terkelsen i den franske provins. Og Front National har som det eneste politiske parti i Frankrig fra starten udtrykt medfølelse for stuepigen. Andre har først og fremmest vist medfølelse for Dominique Strauss-Kahn.